God torsdag. Min morgenvideo er klar. Lad os lige putte den offentlig. Vi skal pakke det der sterillyskøkken, skal pakkes væk. Jeg skal lige hen på min playlist. Del 64 ud af 64 dage, så jeg laver kun en hver dag. Så 64 dage har jeg lavet sådan en video. Stop hver morgen. Den næste 100 dage er vigtig. Så der er det også, fordi jeg har minuspenge. Minuspenge både januar og februar her. Plus også 0 eller minus, også april og maj, ja. Så nej, det er jo hver dag er vigtigt lige nu, hvad jeg vil at lave. Også både med mine vægt og sådan noget. Jeg har været i går i Lidl og købt for 250 kr. Så også slik og chips og sådan noget. Købt så kun en pose chips, så det er også allerede en for meget. Jeg har købt slik igen og sådan. Så jeg fik jo 2.000 kr. På 2 dage siden uvalgt. Det betyder selvfølgelig ikke, at jeg skal ned og købe for 300 kr. Slik eller sådan noget. Jeg skal flytte og genhuse og sådan noget. Jeg skal ikke have for mange underlige ting stående pakket ud og sådan noget. Jeg skal jo have mindre ting, mindre antal ting. Så lad os få pakket det der streamlyskøkken ned igen. Få sat den der kasse væk her. Så jeg har jo så, hvis der kommer strømafbrydelse nogle dage, jeg har, så jeg kan lave varm mad. Også en campingvogn. Hvis jeg både en campingvogn og ikke havde gas, jo. Og strømmen var mega dyr, jamen, så ville jeg lige kunne koge nogle ris og blue nogle bønner. Så lad os prøve at pakke det ned. Så den her var så lidt for, den er lidt for lang, men du kan bare prøve at finde et andet fad, som er lige et nummer kortere. Et nummer kortere end det her. Så bedre kan det være, der var nogle lange fade hernede. Så lige at bruge det her, så det kan ikke komme ned. Det kan godt komme ned, så det ligger bare ikke ordentligt. Så man skal lige bruge det er så lidt for voldt, det er for stort det her. Det synes jeg er for stort, så jeg bare skal tage et mindre et. Det var en af de fader, jeg skulle måske bruge til sådan en blus der. Men du må lige prøve at passe lidt. Det ligger ikke godt nede i kassen, så lad os flytte den så. Lad os lige få pakket det væk igen, så det ikke bliver endnu mere forvirrende. Så jeg har godt købt nogle flere af de her. Købt nogle flere af det her i genbrugsbutikker. Så lad os få den med igen her. Så var der hvad? Synes der var en ordentlig stak. Ja, dem har jeg så lagt ind. Det, de skal så ikke lægges ind. Det er dem, der er for lange, jo. Så det hele skal ud igen, jo. Jeg må lige få styr på det, de her første, inden vi kommer videre.
af dem, der var på lejene. Som ikke skulle være med. Faktisk en masse glasskål, den er heller ikke rigtig lukkes. Så spurgte så kan den være her. Så det lover med i bunden. Nå, det er sådan, at man så kan man løfte hele her. Og så siger jeg den her. Sådan en runding her. Sådan en her, så kan de sådan lægge nogenlunde. Så ligger de, de ligger i hvert fald fladt nu, det er sådan helt tydeligt, de ligger i gårdene sådan. Så er det det her glemt panden og sådan noget, der er sådan det på dutter ovenpå, det glemte de jo ikke helt flade. Så gryder, du kan godt stå indeni selvfølgelig. Så det er jo så glemt allerede, og sådan gryder kan også godt stå indeni, inden blandt de her. Når man putter en steg i panden, så glider de jo. Må man lige prøve at finde ud af, at jeg skal finde noget andet rist. Du skal have sådan en lille rist, som er bare flad. En med sådan en stålrist, som er, ikke har nogen dybe duber eller nogen på. Lad os lige helt fra, så kan også købe nogle flere sådan nogle varme briketter. Jeg har flere af dem. Også flere af sådan nogle fyrfads i metal. Til fyrfadsudtrådder. Fordi det kan man stille en gryde på direkte. Man kan også stille en lille stegepan. Men det er ikke nok til at stege. Det må lige... stille en lille stegepan, kan man. Som til lune bønner så. Der er ikke varm nok til at stege, men nu lige lege med en anden dag. Jeg gider ikke det her nu. Få den med her. Så den her, der kvæler, gryderne kvæler ilden i den her. Putter en gryde på, og en stor gryde på, så kvæler den ilden jo. Men den var god til at have, den var god til at have en rygsæk til at varme op i telt. Det er så nok, hvad den her skal bruges til. Så lad os pakke den ned igen. Den nye fine, det er sådan en spritbrænder, kan også bruges til at varme op. Men det er selv, for det er så meget mere brandfarligt, hvis man rykker til det. Så. Nogle flere metallæsker. Ikke 10, men bare et par stykker mere. Passer låget, så irriterer den låg her. Så jeg kommer med den anden gamle låg, er jo til den anden gamle her. Så jeg tager den på først. Jeg skal bare få låget, jeg passer jo lige køkkenet. Så fyrfadslys her. Så den her er nok mere til at den nok tages fra. Det er mere til at varme op jo. Men jeg skal nu lade den ligge her nu.
nøjagtigt væk her. Det er oppe i her. Nej, lige pludselig kommer der et boligtilbud, som jeg siger ja til, så skal jeg altså flytte. Der er sådan en kasse til motherboards. Så det kunne så også være en kasse til telefonlamper og sådan noget her. Så mangler en kasse til telefonlamper og sådan noget. Og det der lamper, der er også gasflasker under her. Så de kunne selvfølgelig også stille de to kasser op på her. Det synes så, vi skulle gøre. Det skal være omvendt her. Gasflasker i den her. Så topkasse herop. Se her, så er der kommet lidt mere gulvplads her. Der er også en tom kasse her, som reserve. Tom, og den der er kun Lego-æsker i, tom Lego-æsker. Det er en Anders Sand på påsken sidste år, jeg kan få læst, også at læse den. Så der står der ikke noget der lige nu her. Og fik fjernet mit mad her til, så jeg bedre kom til at stå. Du skal ikke stå med noget der nu. Så de ting skal væk bag døren her. Yes, lad os klappe det der bord sammen og få det væk også. Så skal nogle flere. De koster, jeg kan huske, koster ikke så meget, for du ejer kun et kilo. Der skal flere sådan nogle her. Jeg ved ikke, om jeg har fået klappet det rigtigt sammen, så måske. Lad os lægge det her under. Så lad os lige starte med det nu. Skal lige tage noget drik. Så jeg fandt nogle glas og skål og sådan noget, muligvis bare skal smide ud. Lad os lige få en pause nu. Lad os lige få en pause og uploade det her. Så jeg gider ikke at fortsætte med at pakke med nu, fordi så bliver hele min formiddag bliver bare med det igen. Jeg er søvnpåben og rejer rundt og laver video til kl. 12 meter. Det kan jeg godt gøre senere, men jeg skal lige have en pause. Jeg gider ikke bare fortsætte noget. Så nu kan jeg komme til gulvet her. Nej, jeg gider ikke at vælte rundt her næste 3 timer og lave video.
søvndrukken til klokken halv, klokken 1 i eftermiddag. Gjorde jeg i går, jeg gider ikke i dag igen. Nu, jeg vil have luftet ud og sådan noget. Jeg vil se noget Netflix.